En funktionsmonotoniforhold, det er en opgørelse af, inden for hvilke intervaller på x-aksen her, at funktionen vokser eller aftager. Så i det her tilfælde, hvor vi har denne her som graf, så går vi altså ind og kigger på, man kan jo ligesom prøve at se, hvornår går den fra at vokse til at aftage, til at vokse igen og aftage igen. Det gør den jo i de her ligesom bakketoppe eller bølgedale. Og det, der er specielt ved dem, det er, at det er rigtig lækkert, at der er vandret tangent i dem. Lige i de punkter. Ja, det var ikke så smart, det her punkt. Men sådan her er det. Tjup. De her x-værdier, det vil sige denne her, og denne her, og denne her, de er lette at finde. Og det er lige fordi, at vi ser bare efter steder, hvor at f-mærke af x, det er jo tangentens hældning i givet x-værdi, hvor den er lig med 0. Så har man forskriften for f, så differentierer man den og løser ligningen f mærke af x lig 0 for x. Så får man serveret på et sølvfad de her sådan, x-værdier. Og lad os kalde den her for, man kunne kalde den for x1, x2, x3, og så lave et eller andet teoretisk eksempel. Men for at gøre det en lille smule lettere, så indfører jeg bare nogle tal. Så det her kan være, at x-værdien minus 1, og så det her, det er værdien plus 1, og det her, så var det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, så det her 9. Minus 1, 1 og 9 som x-værdier. Hvordan vil man ligesom skrive denne her funktionsmonotoniforhold op? Jo, jeg skriver sådan her. F er voksende, hvis jeg starter med det, i intervallet. Og jeg kan jo bare bruge intervalklammer til at forklare intervallet. Og lad os se en gang, den vokser jo egentlig fra minus uendelig og så helt op til minus 1. Så det skriver jeg jo sådan her. Åben intervalklamme, minus uendelig. Og så til minus 1. Og så lukker jeg den, sådan, så minus 1 kommer med et interval. Og lad os se, at der er flere steder, hvor den vokser. Her aftager den, så vokser den jo igen fra plus 1 op til 9. Op til x lige 9. Ikke? Så jeg skriver og. I, og det var så fra plus 1 til 9. Og jeg tager 1 og 9 med i intervallerne, så de er lukket. Og så skriver jeg hernede, når f er aftagende. Jeg skal nok lige vende tilbage til, hvad der sker i intervallendepunkterne, hvorfor jeg lukker dem her. Aftagende. I. Ja, hvornår er den aftagende? Eller rettere sagt, hvor, for hvilke x-værdier er den aftagende? Den er jo aftagende her. Det vil sige, mellem minus 1 og plus 1. Mellem minus 1, eller i intervallet fra minus 1 til plus 1. Og den er også aftagende her, fra 9 og så bare derudad. Det vil sige, og i 9 til uendelig, ikke? Og der jo egentlig ikke er et tal, så kan jeg ikke tage det med nogen steder, så den åbner jeg, ligesom jeg også åbner den herom. Så sådan her vil jeg specificere denne her funktions monotoniforhold. Se, hvorfor er endepunkterne så med i intervallerne? Jamen det er det jo fordi, at hvis funktionen skal være voksende eller aftagende, som vi ser her, så kan den jo ikke bare være det i et eller andet punkt. Der er nødt til at være et punkt til, og hvis det er hernede, når vi går ud af, så er den jo så aftagende. Men der er nødt til at være et punkt, og derfor så tager jeg det med i intervallerne. I selve punktet, for eksempel, der er et punkt, der gør den jo ingenting. Så det er jo kun ligesom, når jeg går hen imod punktet, eller væk fra punktet hen imod nogle andre punkter. Ikke? Se, når man regner en opgave i differentialregning, så er det vigtigt, at man finder de her punkter. Det vil sige, det her punkt med den x-værdi, og det her punkt med den x-værdi, og det her punkt med den x-værdi. Det skal altså findes ved beregning. Derimod kan man jo se, at den for eksempel er voksende mellem det her punkt og det punkt. I det her interval er den voksende. Ikke? Så det behøver man ikke argumentere for andet, end hvis man har grafen. Men man skal altså finde selve de punkter, hvor der er vandret tangent ved beregning. Men det er nu også finere. Se, hvis nu man ikke har grafen, men man har de her punkter, så kan man alligevel også godt afsløre det. Fordi hvis nu jeg ved, at f-mærke af minus 1, det er lige med 0. Og lad os bare tage de andre også. Jeg ved også, at f-mærke af 1 er lige med 0. Og jeg ved, at f-mærke
er 9 er lige med 0. Det kan jeg se på min graf. Det har jeg regnet ud. Så kan jeg lave det, man kalder en fortegnslinje. Heroppe, så skriver jeg x, og så skriver jeg lige mine x'er. Det var minus 1, og så havde jeg 1, og så havde jeg 9. Hernede, der kan jeg så notere mig, hvad f-mærke af x var. Jamen, her i minus 1 var den 0, og det var den i 1 også, og det var den i 9 også. Og ved at sætte tal ind i f-mærke af x, som er mindre end minus 1, så kan jeg finde ud af fortegnet her. Og lad os sige, at det er positivt. Det ved vi, det er op for grafen her, kan vi også se det. Så sætter jeg tal ind mellem minus 1 og 1, og jeg finder ud af, at den var negativ, og jeg sætter tal ind her, det for eksempel er 3, og så 1000 ind til sidst. Og så har jeg en idé om, hvordan min graf ser ud. Og jeg kan da lige antyde det hernede ved at skrive ligesom f af x, og så lave en pil på, hvad den gør. Så kan man sådan følge lidt med grafisk, kan man sige. Aftager, så vokser den der, og så aftager den der. Så det her, det er sådan en lille hjælpediagram til at få et overblik. Ikke? Her er det er jo rigtig fint, fordi her kan man se, at der er et lille lokalt maksimum her. Og der er der jo også det der, som man snart ikke kan se på grund af boller og mærkelige tegninger, jeg har fået lavet. Hernede kan man se, at der er et lille minimum, lokalt minimum, og så går den op igen og laver et maksimum, lokalt maksimum der. Så den her må I altså ikke angive facit, fordi det er ikke sådan noget symboltolkning, vi vil have. Vi vil have det ordentligt skrevet op sådan der. Men det kan være en fin hjælp til at danne sig et overblik over situationen. Så det var lidt om monotoniforhold.